Film. Ja, vi har. Ikke også? Det kan du ikke have. Filmer du ham? Yes. Ja. Og nej, nu overhaler vi ham. Nu kan Jeg jeg. er nødt til, Alex. Jeg har en bil med. Ja, han er der ikke, eller hvad? Ja, og jeg filmer. Jeg filmer. Kom nu, daddy. Nu kommer han. Jeg skal det sikkert. Vi får det.